Jeg var en tur i Mega Vega og oplevede Bæst, Livløs og Coffin Feeder endnu en gang. Det er løgn. Jeg har ikke set Coffin Feeder før. Jeg har set Bæst og Livløs til gengæld. Det var et dejligt gensyn. Det første band, der gik på, var Livløs. Jeg havde forventet, at det ville være Coffin Feeder. Det var det ikke. Jeg synes personligt, at Livløs havde en lille smule knas med lyden. Men det tog ikke noget for oplevelsen. For de sparker tanseret ud, og det gør de hver gang. Jeg skal være helt ærlig at sige, at Coffin Feeder er et band, jeg ikke har hørt om før. Men fede det var de. Bæst er et band, jeg virkelig holder af. Det er et band, som i min optik har været med til at forme den moderne danske dødsmetal. En god blanding af rock and roll og god død. Det er et band, som er meget tilgængeligt i min optik. Selv min mor kan lide det. Og når jeg siger, at min mor kan lide det, så mener jeg selvfølgelig, at hun kan holde det ud. Hun er ikke fan, men det er jeg. I må forstå, at jeg bliver rigtig sur, hvis ikke Bæst er at finde på dette års Roskilde Festival. Der er allerede Napalm Death på plakaten. Der er også plads til Bæst. Nå, tilbage til Mega Vega. Bæst var så sød at offentliggøre setlisten på forhånd. Jeg har dog en lille mistanke om, at de sneg et par numre ind, der ikke stod der på. Jeg havde min kammerat med. Det var første gang, han skulle høre Bæst. Det var faktisk hans første rigtige metaloplevelse. Jeg synes ikke, han så skræmt ud. Han sagde, at han godt kunne lide det. Han kan lyve. Jeg ved ikke, om han løg. Bæst er for mig et band, som er genredefinerende. Ja, det er et fint ord. På en eller anden mystisk måde har Bæst formået at gøre dødsmetal glad. Jeg bliver i hvert fald glad i låget af at høre det. Og at se Bæst på en ikonisk scene som Store Vega, det gør mig også glad i låget. Trods et par udfordringer med Simons mikrofon, så synes jeg, at Bæst leverede en hæderlig indsats. Det var på mange måder lige præcis det, jeg havde forventet. Fordi Bæst er fucking fede. Det faktum, at Orm de genoplever sig selv for at spille med Bæst i Store Vega, synes jeg er med til at beskrive den kaliber Bæst egentlig er. Og ja, I snød mig med Pernille Rosendahl. Det var fedt, men jeg troede, det var Jesper Binzer, der kom. Men Pernille, du gjorde det hamrende godt. Det var fedt at se. Bæst er ikke et band, der ser ned på dig. Det er et band, der løfter dig op. Ligesom de prøver at løfte GF op. Gå så det vi. Det er helt sikkert at sige, at jeg meget snart skal bede om at se Bæst igen.